Viva la musica, viva! Karla? Tavleøvelse, det er et indstuderingsredskab. Det er en anden måde at indstudere en sang eller en salme på, som skaber variation i korprøven. Musica, viva la mu. Eva? Det er en rigtig god koncentrationsøvelse. Der er fælles fokus. Alles pegefinger er på tavlen. Og hver gang starter man forfra, og så kører man sangen igennem. Og det er kun korlederen, der synger. Børnene lytter, korlederen stopper, og så skal de op og pege, hvor man er stoppet. Fuldstændig rigtigt. I gør det lige igen, og jeg starter, og jeg siger... Det er en indgang til nodelæsning sådan på det lidt overordnede plan, og det er en rigtig god og dejlig øvelse. Hvad siger Hanna? At der står 3 og 4, og er nogen, der ved, hvad det betyder? Joshua? Da, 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 di, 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 da, da, di, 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 da. Og ved I hvad, den der lille bitte prik, hvad sker der med det? Hvad sker der, Joshua, der? Den er nemlig punkteret, ja. Da, di, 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 da, da, da. Ja. Bingo, bango, hva'?